Vi skal her lave opgave 2, der handler om en elektrisk køletaske. Den her elektriske køletaske, den fungerer ved at et køleelement transporterer energi fra tasken til omgivelserne. Et elektrisk køleelement er tilsluttet et batteri med spændingsforskellen 12 volt, og strømstyrken gennem det elektriske køleelement er 4,2 ampere. Opgave A, det er så, hvor meget elektrisk energi omsætter køleelementet i løbet af 3 timer. Vi har vores opgave A heroppe, og der bruger vi Joules lov, der siger, at tilvæksten i energi, den er lige med spændingen gange strømstyrken gange tilvæksten i tid. Vi har sådan set allerede fået alle oplysningerne fra opgaven. Strømstyrken, den havde vi her til 4,2 ampere. Spændingen havde vi til 12 volt. Og tilvæksten i tid, det er så 3 timer. Så vi siger restart, og så definerer vi en funktion, siger at tilvæksten i energi, den er afhængig af spændingen, strømstyrken og tilvæksten i tid. Sammenhængen der, det er spændingen gange strømstyrken gange tilvæksten i tid, det er lige med tilvæksten i energi. Vi definerer vores spændingsfald, vores strømstyrke og vores tilvækst i tid. Tilvæksten i tid, den har vi valgt at omregne til sekunder, så det er antal sekunder på en time gange med de 3 timer. Så udregner vi i Mabel og får 5,44 gange 10 i 5 volt gange ampere gange sekunder, som altså er joule. Svaret på opgave A er således 5,44 gange 10 i 5 joule. Det er så den mængde energi, som køleelementet omsætter i løbet af 3 timer. Nu er vi kommet til delopgave B. Der får vi at vide, at til tiden 2000 sekunder, der transporterer køleelementet varme ud af køletasken med effekten 18 watt. Vi skal nu finde ud af, med hvilken effekt køletasken modtager varme fra omgivelserne til tiden 2000 sekunder efter starten. Der kan vi bruge bilag 1, som er den graf, vi ser her. Den afbilder temperaturen i grader Celsius som funktionen af tiden i sekunder. Vi får desuden at vide, at varmekapaciteten for køletasken med indhold, den er 2,4 kJ per Kelvin. Vi går over i Mabel her, ned til opgave B. Her har vi en forstørret version af billedet, hvor vi altså har valgt 2 punkter på grafen. Det er henholdsvis 3000 sekunder, 14,5 grader og 1000 sekunder, 17,5 grader. Grunden til at vi vælger de her 2 punkter, det er fordi, at en linje imellem dem, den ligger meget tæt på grafen her. Grafen her, den afbilder netop tiden 2000. Så de her 2 punkter er væsentligt mere præcise, end hvis vi eksempelvis havde valgt 0 sekunder og 3000 sekunder. Det er den linje, der går mellem de her 2 punkter, er rigtig langt væk fra grafen selv. Vi er igen. Effekten, som er den størrelse, vi leder efter, den fås som P er lige med delta E over delta T. Tilvæksten i energi over tilvæksten i tid. Tilvæksten i tid, den finder vi, da vi har 2 punkter, som angiver tid. Det er delta T er lige med T slut minus T start. Altså sluttiden minus starttiden. Det er 3000 sekunder og 1000 sekunder. Så får vi altså en temperatur eller en tidstilvækst på 2000 sekunder. Temperaturtilvæksten, den fås som sluttemperaturen minus starttemperaturen. Dem definerer vi som sluttemperatur er lige med 14,5 grader, og starttemperatur er lige med 17,5 grader. Der får vi altså en temperaturtilvækst på minus 3 grader. Vi vil nu udregne den tilførte energi. Der har vi at delta E, den er lige med varmekapaciteten C gange temperaturtilvæksten delta T. Vi har lavet temperaturtilvæksten heroppe, og varmekapaciteten, den har vi fået i opgaven. Så vi definerer en funktion her og siger, at delta E, den afhænger af varmekapaciteten og temperaturtilvæksten. Sammenhæng der, det er at C gange delta T, det er lige med delta E. Så definerer vi vores varmekapacitet til 2,4 kJ per Kelvin og temperaturtilvæksten til minus 3
Kelvin. Da det er en temperaturtilvækst, der er enheden lige meget, fordi forskellen er stadigvæk 3. Så vi udregner Mabel og får, at det er minus 7,2 kJ. Det er så den mængde energi, som køletasken her afgiver. Så hvis den afgiver minus 7,2 kJ, så betyder det, at den optager 7,2 kJ. Da hvis du afgiver noget negativt, er det så svarende til, at du optager noget positivt. Nu har vi tilvæksten energi, så mangler vi bare at dividere med tilvæksten i tid for at finde effekten. Tilvæksten i tid har vi netop lige udregnet til at være 2000 sekunder, så vi siger, at effekten den afhænger af tilvæksten i energi og tilvæksten i tid, og det er lige med delta E og delta T, det er lige med P, altså effekten. Vi definerer nu vores tilvækst i tid, 2000 sekunder, og tilvæksten i energi til minus 7,2 kJ. Så siger vi bare, får vi Mabel til at udregne det først, og så får vi minus 3,6 watt. Og hvis køletasken altså afgiver minus 3,6 joule i sekunder, så betyder det, at den modtager varme fra omgivelserne med en effekt på 3,6 watt. Det er så svaret på opgave B.